Hvad så? Jeg sidder bare med røven i dækket. Bum! Du vil ikke godt ved græsset, hva'? Er græsset koldt? Ja, din er en skildpadde igen. Der er der ved at tabe sine bukser. Nu passer I på, ikke? Så. Jeg er meget højere. Jeg tror ikke, den kan mere. Du kan ikke mere. Ikke mere. Kom væk, Anton. Så skal vi lige have dig til at gå en lille tur.